Hallo, du var blevet lagt i seng. Hallo, sov. Stop. Hallo, hallo, fang babyen. Wiu, wiu, wiu. Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen til endnu en episode af min Sims 4 Let's Play serie Havfruernes Kald. Og i sidste episode, der var vi altså så uheldige, at vi mistede bedstemor Makanui til flovhed. Hun døde simpelthen til flovhed. Og så kom døden, eller hvad kalder man ham? Manden med len, han kom og hentede bedstemor Makanui. Og nu er Kila simpelthen, hun har overtaget fodringstjansen for fiskene her. Men i sidste episode, der sagde jeg også, at de alle sammen snart havde fødselsdag, og at jeg lige ville spille ind til Akila, hun ikke var ked af det mere. Og det gjorde jeg så. Og jeg stoppede altså, da jeg fik den her besked om, at Akila, hun snart har fødselsdag. Og det kan vi jo se hernede. Hun har fødselsdag om 2 dage. Og Grayson har om 4 dage. Og Luana har så om 3 dage. Og hun er herinde. Og det betyder jo simpelthen, at vi skal holde fødselsdag i dag. Men jeg synes lige, vi skal arbejde lidt på egentlig. Og altså det her, det ser ikke godt ud. Vi skal hjælpe hende med at løse nogle konflikter og sådan nogle ting. Og jeg har faktisk ikke rigtig prøvet det her før, så jeg er ikke helt sikker på, hvordan man gør alt det her. Lad os lige finde Luana igen. Ansvarlighed. Hvorfor er den rød? Ah, okay, det er noget, der ikke kun er her, når de er tumlinger. Det bliver ved med at være her, fordi her, der skal man altså få ansvarlighed ved at være god i skolen og lægge legetøj på plads. Kan vi lige, Luana, lægge lige den der på plads, ikke? Rydde legetøj op. Så kan vi se, om det virker, om det rykker noget overhovedet. Hvor blev den af? Tog hun den i lommen? Ja. Sker der noget? Nå, hvor er du sød, du sådan en lille dygtig pige. Hvor sker der ikke noget, mand? Nå, det kan være, at det skal lægges på plads flere gange. Det er også fint nok. Jeg tror ikke, det er så vigtigt, det her. Altså, man kan sige, at spillet har jo klaret sig uden det her, indtil det kom i spillet. Så jeg tænker ikke, det er super nødvendigt. Men Grayson, han sidder simpelthen lige, og hvad laver han med hende? Viser indekskort med behov. Jamen, altså, det skal han have lov til. Det skal han have lov til. Akila, hun er i bad, og hun er jo den første, der har fødselsdag. Jeg tænker, at Grayson han lige skal lede efter reservedel her, fordi altså, hvem kan ikke lide reservedel? Men jeg tænker, at vi også skal... Lad være, du skal på arbejde. Nu siger jeg det lige for tredje gang. Jeg tænker, at vi skal give dem noget rigtig fint tøj på, så de er klar til at fejre fødselsdag. Så kan de få sådan et fødselsdagssæt hver. Hvis vi lige starter med Akila her. Okay, se hvor hun er blevet stylet nu. Hun har simpelthen fået sig en rød fødselsdagskjole. Og så har jeg sat hendes hår lidt anderledes, end hvordan det plejer at være. Hun plejer jo at have den der... hestehale, som går ned her, men nu tænker jeg, nu skal hun have en dut på hovedet. Og så har hun simpelthen også fået lidt mere fylde i håret, og det klarer hende. Det synes jeg da, det gør. Vi kan faktisk også bare vælge de andre hernede, så jeg tænker, vi bare laver de andre sæt med det samme. Grayson, han har også fået et rødt sæt på, og han har simpelthen fået den flotteste røde skjorte på, jeg nogensinde har set. Den sidder en lille smule stramt, men det kan vi jo godt lide, ikke? Og lille Luana, hun skulle selvfølgelig også have noget rødt på, og hun har simpelthen fået sådan lidt slikkepinsprint på. Det synes jeg også bare er rigtig fint. Så nu har vi hende, og så har vi Akila, og så har vi Grayson. Så har de simpelthen alle sammen fået rødt tøj på. Ej, jeg troede lige, hun stod og svingede sit nye tøj til, men hun har selvfølgelig ikke fået skiftet til sit nye tøj. Akila, kan vi lige gøre noget? Gør lige noget her. Der er simpelthen kaos herinde. Hvad kan vi? Børneopdragelse. Disciplinær opførsel. Jeg har lidt på fornemmelsen, det ikke er det, vi skal. Ansvarlighed. Minus ansvarlighed. Hallo. Så er det simpelthen ind at lægge legetøj på plads. Hvad kan vi gøre? Vi siger, disciplinér opførsel med hår. Forbyd eller vær skuffet over rodet. Okay. Der er simpelthen masser af ulykker. Står hun lige og rode i det her? Så. Okay, pludselig ansvarlighed. Nå, hvordan ser det så ud nu? Med et minus og et plus, hvad giver det? Det giver stadig minus. Akila, lad være med det. Hallo? Bliv ved med at rode. Du skal ikke blive ved med at rode. Du skal rydde op. Akila, hvis ikke du går ind og rydder det der op, så er jeg sikker på, at din baby sviner endnu mere. Ab. Grayson, han skal på arbejde. Det får han lige lov til at gøre selv i dag. Vi har simpelthen masser af ting herhjemme, vi skal lave. Sådan der. Så er der pænt igen. Akila, altså, kan du snart lave noget fødselsdagskage? Du har simpelthen behov for at spise noget fødselsdagskage. Og Luana har nu fuldt udviklet verbale færdigheder. Så kan hun fortælle historier og sådan noget. Hun kan simpelthen også kravle op i sofaen, men det har ikke noget med det at gøre. Ej, hun skal ikke løbe blind. Det kan hun heller ikke, men hun kan faktisk gå på potte. Ikke fordi hun skal sådan vildt meget, men det ved jeg, hun skal på et tidspunkt.
Nå, hun ser hun sød ud, når hun løber ud til potten. Jeg var sådan, jeg skal tisse, jeg skal tisse, jeg skal tisse. Okay, så er der styr på den del i hvert fald. Killa, du er sulten. Så vi siger lige, at du skal lade være med at lave noget, jeg ikke har bedt dig om at lave. Nå, du laver simpelthen BLT, det har jeg sagt, du skal. Okay, lille baby Luana, hun skal altså lige have en middagslur her nu. Og så i mellemtiden har jeg lige tænkt lidt over, hvordan vi skal gribe det an med den fødselsdagsfest der. Fordi vi skal have en fødselsdagsfest, men det skal være alle tre, vi fejrer på en gang, selvom de ikke har fødselsdag samme dag. Og jeg var simpelthen inde og kigge på, at hvis man laver en fødselsdagsfest, så kan jeg faktisk godt vælge dem alle tre som fødselarer. Men det... Stop. Akila, læg hende lige i seng. Hun har simpelthen ikke godt af det der. Men... Okay, vi kan godt have dem alle sammen som fødselarer, men jeg tænker, vi lige venter lidt. Sådan, så vi måske kommer lidt tættere på Graysons fødselsdag også, men det skal heller ikke være sådan, så Akila, hun bliver voksen inden. Hallo, du var blevet lagt i seng. Hallo, sov. Stop. Hallo, fuck babyen. Simpelthen en... Stop. Baby, i seng. Okay, nu kan hun godt selv. Sådan der. Så går hun selv i seng. Det er godt. Sådan nogle trætte babyer, de er simpelthen forfærdelige, når de er vågne. Okay, men ja, som sagt, jeg tænker lige, vi arbejder lidt på humøret, på velværen, og så tænker vi på, hvornår vi skal have en fødselsdagsfest, og vi skal også lige huske at pynte op inden. Okay, så er det en ny dag, og døgnrytmen er en lille smule skæv. Akila, hun sover stadig, men de andre, de er mega friske. Men det er altså Akila, der lige skal op og lave en fødselsdagskage. Kan hun det? Det var nok ikke bag, det var nok bare at lave mad. Hvad for en... honningkage! Jeg vil gerne have en honningkage. Skal vi købe noget honning? Kan man købe... Nej, vi har bier selvfølgelig. Okay, kan vi lige samle honning? Akila, lad lige være med at sove. Okay, hun har honning nu. Det er godt nok mega dårlig kvalitet, men hun har honning. Og så kan vi sige, lav mad. Kokoskage! Wow, der er mange kager nu. Men hvor blev honningkagen af? Og en blå konfettikage. Det vil nok være den bedste fødselsdagskage. Men nu skal vi lige finde honningkagen. Nå, den står simpelthen øverst her nu. Okay, nu skal vi have en fødselsdagskage. Og så tænker jeg, at vi sætter den på køl. Og så inviterer vi gæster. Vel, skal vi ikke have tre kager? Det tror jeg næsten. Så må vi altså også lige sætte Grayson i gang med at lave en kage. Wow! Akila har opnået niveau 10 i madlavning. Ej, hvor fedt. Grayson, du laver en chokoladekage. Og Akila, hun har den her kage. Du skal ikke spise den endnu. Ikke spise den. Den kommer lige i køleskabet. Og så skal Akila lave en kage mere. Vi skulle jo have en fødselsdag for alle tre, og jeg ved ikke, om vi har brug for tre kager, men det kunne være fedt, hvis vi ikke kom til at stå og mangle et eller andet, ikke? Vi kan heller ikke gerne lave en jordbærkage. Zombiekage, oh my god. Vi laver en blå konfettikage. Der kan ikke være to i køkkenet på en gang. Og nu er køleskabet i stykker. Men altså. Okay, vi har fået regninger. Dem skal vi også lige huske at betale. Hold nu op. Hvem er det? Nå, lige meget. Betal regninger. Og Akila, du går ind og laver den sidste kage. Hun fortsatte nemlig lige på Graysons kage. Og lav mad. Blå konfettikage. Luana er ikke til at være sur. Akila, hun er simpelthen ved at dehydrere. Luana, kan du ikke lige lege med et eller andet? Jeg tror, hun leger med bjørnen. Okay, nu har vi tre kager. Så kan vi simpelthen godt begynde at invitere til fest. Lad os lige gøre det. Okay, så vi holder en fødselsdagsfest. Så skal vi have fødselar, og der tager vi simpelthen alle tre. Så skal vi have gæster, og der tager vi hele Safir-klikken. Okay, jeg føler ikke lige, at Akila, hun kan huske, hvem alle sammen er. Det må være længe siden, vi har set vores Safir-klikke, fordi jeg er sikker på, at hun har hilst på alle sammen. Så vi inviterer dem her, og så starter vi klubmødet samtidig, så alle kommer. Vi behøver ikke nogen leverandør, vi behøver ikke en mixolog, og vi behøver ikke en underholder. Der har vi simpelthen os selv, og så holder vi den bare hjemme hos os selv. Sådan der. Og så mangler vi simpelthen bare en kage, men vi skal altså lige have det rigtige tøj på. Du har taget det forkerte sæt på, Akila. Og så skal vi selvfølgelig også lige have kagerne herud. Dem sætter vi simpelthen på det her bord lige ved siden af. Sådan der. Ej, hold da op. Hold nu op, altså. Hvor ser det godt ud. Så har vi kage. Vi har plads til at sidde. Jeg har solgt Makanuis den her have her, fordi jeg tænkte, at der skal være plads til den gave, som Grayson og Akila giver lille Luana. Okay, William, hvad sker der her? Han er bare mega sur. Hallo, du er kommet til fødselsdagsfest.
Okay, så er der simpelthen tøj alle vejen, men de har simpelthen skiftet til deres fine festtøj. Jeg sætter nok lige Akilah til at tage et bad. Det går ikke, det her. Og i mellemtiden, så inviterer vi lige vores Safir-klikke her. Bum bum, så er der klubmøde samtidig med, at vi holder fødselsdag. Og fortæl en vittighed om politikere. Det er sådan, man hilser på gæsterne. Nu kommer de simpelthen alle sammen, og der er kage. Og tilføj fødselsdagslys. Oh my god, der skal fødselsdagslys på. Ej, den her virker ikke. Så sætter vi den her over. Den her skal der også fødselsdagslys på, og denne her skal der også fødselsdagslys på. Altså, jeg ved simpelthen ikke, hvorfor de sidder indenfor, når vi skal være udenfor. Det er selvfølgelig, fordi vi har tv som klubaktivitet. Det skal vi da heller ikke have. Hvorfor har vi det? Lad os fjerne den. Og hvad vil vi gerne have som klubaktivitet? Vi vil gerne have... Se, hvis vi nu siger spis, så kan det være, at de går ud og spiser kage. Vi skal selvfølgelig lige have pustet lys ud. Okay, vi starter med at lade Akilah puste lys ud. Og jeg tænker, at Akilahs kage, det er simpelthen den herovre. Pust lysene ud! Og alle sammen, kom ud og kig. Kom ud og kig, fordi nu er der fødselsdag, og Akilah, hun bliver en gammel dame. Eller ikke helt gammel, vel? Der var ikke nogen, der kiggede. Oh. Voksenlivet, opfyldelse af drømme, forberedelse til pensionistlivet og gigantiske midtlivskriser venter forud. Nu er det på tide at få gjort noget ved de livslange mål. Makanui har sendt en gave til Akilah. Den kommer snart med posten. Honey har sendt en gave til Akilah. What? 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 Hvordan kan I døde sende gaver? Hallo, venner. I skal ikke se fjernsyn. Akilah, kan du ikke lige kalde på folk? Okay, men nu er Akilah blevet voksen, og så er det rent faktisk sådan, at Grayson skal give hende en gave. Åh nej, ikke nu, ikke nu, ikke nu. Så. Nej, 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 nej. Åh, du var tæt på. Hallo, ikke på hendes fødselsdag. Tænk på lille Luana, mand. Okay, stop lige en gang. Stop en halv. Grayson skal sige, giv gave. Fødselsdagsgave. Og Grayson har simpelthen købt en cykel til Akilah. Nu kommer Luana ud. Hallo, hvorfor kommer gæsterne ikke herud? Hvad laver I? Der er kage. Tre slags kage. Okay, Grayson, han skal virkelig på toilettet. Jeg synes virkelig, det ødelægger stemningen. Men nu skal han altså lige give Akilah en fødselsdagsgave. Hej, William. Velkommen til... den syder og bobler helt vildt. Nå, fødselsdagsgaver til Akilah. Yay! Så? Nej, hvad? Bliver hun ikke glad for den gave? Det er en mega dyr gave, mand. Okay, lad os lige se her. Prøv lige at se en flot cykel, hun har fået. Den passer endda til planterne og sådan noget. Hvor skal den stå henne? Lad os lige stille den her. Der kan den godt lige stå. Så kan vi sige, vælg som favoritcykel. Så hun er altså helt sikker på, at det er hendes cykel. Okay, hvorfor er det, gæsterne ikke kommer ud? Sluk det fjernsyn. Altså, jeg tror faktisk lige, vi fjerner fjernsynet midlertidigt, fordi jeg gider ikke det der. Stop det. Vi skal udenfor. Okay, den næste, der fylder år, det er Luana, og jeg synes, hun skal have den blå kage. Bed om hjælp til at puste lysene ud fra Grayson. Nej, Grayson er sgu på toilettet. Stop, stop. Grayson, du går lige ind på toilettet, ellers går det galt, og så kan det være, at du dør af flovhed. Ligesom bedstemor Makanui. Så bed om hjælp med at puste kagen ud fra... Eller ikke kagen, vel? Men lysene fra Akilah. Det giver mere mening, synes jeg. Okay, nu skal Luana puste lyset ud. No! Så bliver hun jo et barn. Wow, wow. Okay, vælg en stræben. Hvad skal Luana gå efter? Jeg tror, at vi går efter kreativt. Og så skal hun simpelthen have en egenskab også. Og den erstatter vildbasse. Jamen altså, det ville da give mening, hvis hun fik egenskaben kreativ også. Så! Wow, hun er blevet et barn. Luana er blevet et barn. Hvor er hun fin. Hvor er hun fin. Åh! Og Kamu har også sendt en gave til Luana. Okay, men venner, der er stadig fest herude. Jeg tror ikke helt, gæsterne fatter det der med, at det er udenfor, det foregår. Jeg tror bare, de går ind, altså. Åh, Luana, Luana. Hun er så heller ikke nogen seng nu. Det er lidt uheldigt. Men hun kunne jo godt overtage Makanuis seng. Jeg tænker også, hun skal have værelse herinde. Så tildeler vi den her seng til hende. Så kan hun egentlig bare gå derind og sove, hvis hun gerne vil. Men Luana, hun skulle jo have en gave, og det er faktisk derfor, jeg fjernede bedstemor Makanuis sø her.
Og det er altså en gave, der er lidt for stor til, at vi bare lige kan give hende den i en pakke. Tada! Luana har simpelthen fået et piratskib. Legpirat. Men hun skal også i seng. Men nu har hun altså fået pustet lyset ud, men hun skal da også have et stykke kage. Ej, hun skal ikke lege pirat endnu. Jeg tænker lige, hun kan gå ind og tage en lille lur, og så kan hun få et stykke kage bagefter. Der er ikke nogen, der skal gå og være dårlig humør på sin fødselsdag, vel? Okay, jeg bad dem lige om at gå herhen sammen, og så kan Akila lige sige kald til måltid. Og nu er det simpelthen Graysons tur til at have fødselsdag. Så Grayson, pust lysene ud. Det er din tur, og nu er der simpelthen folk til at kigge. Grayson, du har fødselsdag. Så. Yes. Okay, det krævede lige to forsøg. Grayson blev ældre. Sådan. Okay, fedt. Nu har vi simpelthen tre kager, og ikke nogen, der sidder og spiser kage. Men Grayson, tag et stykke, og det er simpelthen hele banden. Også dig, Akila. Åh, det er så spændende. Men hvad med at tage et stykke af den her? Tag et stykke sammen. Belønning modtaget. Tillykke med fødselsdagen. Nogen har placeret en helt ny kommode i husholdningens inventarliste. Det kan være derfor at opmuntre dig til at klæde dig efter din nye alder. Altså, jeg lader slet ikke mærke til alle de der mål, vi havde deroppe. Det er simpelthen den her kommode, vi har fået. Åh, alle Makanuis ting ligger her. Hvad er alt det her? Retfærdighedsautomat. Nå, det er alt det, Grayson han har fået. Fordi han er blevet god i sin karriere. Vi har simpelthen fået et fængselstoilet. Jamen altså, sætter pris på det. Det gør vi virkelig. Okay, men alt det, vi har ejet fra Makanui, det kommer altså lige til at blive liggende herinde, tænker jeg. Og det her tøj, det skal ikke ligge her. Der er noget med det. Sådan der. Nu har vi holdt fødselsdag for alle sammen, og alle har fået kage. Undtagen Luana, hun er altså lige lidt træt. Det er hårdt at have fødselsdag, men hun kan selvfølgelig tage et stykke kage, når hun er færdig med at sove. Åh nej, William, du er simpelthen også bare så uheldig. Jeg synes altid, de slemme ting går ud over William. Men hvor er Celine henne? Er hun på fødselsdag? Nej, jeg vil sige, er hun på arbejde? Forsinket tillykke med fødselsdagen fra Makanui. Vi skulle også lige kigge i postkassen. Kan man overhovedet komme ind i postkassen? Skal vi ikke lige flytte cyklen engang? Jeg sætter cyklen her, hvor Makanuis det der blomsterbord stod. Nå, men nu har Grayson jo også haft fødselsdag, og han skal ikke løbe, ikke løbe, ikke løbe, ikke løbe. Grayson, du skal have en fødselsdagsgave. Nej, fordi fødselsdagseventet er slut, så kan vi kun give ham en venlig gave. Nå, det er også lige meget. Han skal simpelthen have en guitar. Det har han ønsket sig så længe. Stop, Grayson, du skal have en gave. Gør det ikke mega ondt at stå der? Nå, han er ligeglad. Han er ligeglad. Nå, så kan det være, at han bliver lidt mere glad for sin gave, end Akila blev for sin cykel. Wow! Ej, den kan han godt lide. Det er jeg sikker på. Sådan. Han blev glad for sin gave. Fantastisk. Og hvad har han brug for nu? Han har brug for at sove. Kan du ikke tage en kop kaffe eller et eller andet? Akila, hun skal lige i postkassen, fordi vi har fået gaver med posten. Hun har taget alt posten fra postkassen. Okay. Skaldsamleren. Nej, hvad? Det er altså ikke noget med det at gøre. Nå, okay, så jeg tror simpelthen ikke, at gaverne er kommet endnu, og det her, det har bare været... det ved jeg egentlig ikke, hvad er. Men skal vi hænge den op? Lad os hænge den op herinde i stuen. Lige her hen over den her, tror jeg godt, den kunne sidde. Her måske? Nej. Jeg tror, vi sætter den over på den her væg. Det giver mere mening. Nå, Luana, nu kan du altså godt lige vågne op. Nu har du fået dig en lille lur. Du har ikke fået noget kage. Tag et stykke af den her flotte kage. Det var ikke engang hendes fødselsdagskage, men altså, der er ikke nogen, der har spist af honningkagen. Altså, det er den bedste kage. Den er i fabelagtig kvalitet. Det var de andre altså ikke. Jo, det var. Jo, det var de. Det var de. Jack han er ude for at samle skaller eller et eller andet. Åh, søde Luana. Var hun bare nuttet? Jeg har det lidt svært ved, at hun bliver ældre hele tiden, altså. Man når aldrig at lære hende at kende, men vi ved jo selvfølgelig ikke engang, hvem hun er endnu, fordi hun er stadig et barn, og hun er først lige blevet et barn i dag. Åh, William er også ked af, at Makanui er død. Vi havde selvfølgelig også glemt at fortælle dem, at Makanui var død. Og så finder han bare ud af det sådan her. Åh, det er trist. Okay, Luana hun står lige og lærer vores gæster her at kende. Det skal hun selvfølgelig også. Hun kan lige hilse på dem. Hun snakker med dem, men hun har ikke præsenteret sig. Laguna. Dig skal vi også hilse på. Hun skal også hilse på Jack,
Og hun skal også hilse på William. Jeg tror simpelthen, at Celine hun har været på arbejde. Vi har jo Celine Sandalpad, men hvis de er på arbejde, når det er, at festen bliver holdt, så tror jeg simpelthen ikke, at de kommer. Men det har godt nok også været verdens dyreste fødselsdag, det her. Jeg ved ikke, om I har lagt mærke til det, men det er svundet lidt ind i pengebeholdningen. Åh nej, kagen er blevet for gammel. Nå, det er vel også på tide, at vi begynder at rydde op efter den her fødselsdag. Lad os tage og sætte gæsterne hjem. Afslut klubmøde. Okay, så jeg har fået ryddet op efter fødselsdagen, og Grayson han var simpelthen så træt, at han har lagt sig til at sove, og han har glemt at tage havfruhalen af, inden han lagde sig til at sove på sofaen. Ej, altså, det er håbløst. Det er simpelthen håbløst. Det her tøj, altså få det væk, så kan han vaske på et tidspunkt. Jeg tænker, at han måske kan lægge sig ind i sengen og sove i stedet for, og så kunne han lige huske at tage halen af næste gang. Altså, også helst inden du rejser dig op. Grayson, nej. Nej, nej, Grayson. Jeg tror, du er i stykker. Du er simpelthen mildstalt i stykker. Kan vi ikke lige lave en nulstil genstand? Sådan. Så fik han lige halen af. Det var noget uhyggeligt noget, det der. Men jeg tænker, han lige kan lægge sig ind og sove. Og den lille Luana, hun skal altså også ind og sove. Og så vender jeg lige tilbage i morgen, når vi har fået en dejlig nats søvn. Okay, så er det simpelthen blevet en ny dag, og Luana hun skal op og have sin allerførste skoledag. Men inden da, der skal hun altså have et bad. Og så tænker jeg også, at vi skal lave lidt om på hendes udseende, sådan så det er sådan, som vi gerne vil have det. When I saw you, I would lose control. Made me feel like there was no tomorrow. Should have told you that you're beautiful. But the days pass and now it's so long ago. Did you make it? Did you break free? Did you manage to be who you wanna be? Maybe somewhere you think about me too. Broken frame, and I know that I have no one else to blame. Did you make it? Did you break free? Did you manage to be who you wanna be? Maybe somewhere you think about me too. Okay, som I har set, så har jeg lige givet hende noget forskellige tøj, og jeg har faktisk valgt lidt forskellige frisyrer til de forskellige sæt tøj. Og det gjorde jeg egentlig, fordi det giver meget mening, at hun har hestehalen om, eller hvad hedder det, flætning om bag en, og hun har badetøj på, fordi at hvis man er ude at svømme, så sidder flætningen jo ikke foran. Men ja, jeg synes faktisk, hun blev rigtig fin. Hun har fået nogenlunde samme frisyrer som sin mor, og det synes jeg faktisk var ret sødt. Nu er jeg lidt træt af, at der ligger vasketøj alle vejen, så jeg tror faktisk, at jeg prøver at sætte Grayson til at vaske et par maskiner. Fordi prøv lige at se, altså, der er helt proppet, og det stopper aldrig. Hver gang de skifter tøj, hver gang de går i bad, så ligger der bare tøj. Så Grayson, lad være med at stå der og græde over de flotte roser. Du skal simpelthen... Oh my god, der er meget tøj, og hele vasketøjskuren er også bare fuld.
Så hvad gør vi? Rengør fnugfiltret til at starte med, fordi så er vi sikre på, at der ikke går ild i hvert fald. Åh nej, telefonen ringer. Luana blev syg og kastet op i gangen foran en masse andre elever. Hun er hos sundhedsplejersken nu. Så skal vi så tage en beslutning omkring, om vi skal give hende en grundig undersøgelse, eller om vi skal bede dem om at give hende en grundig undersøgelse, eller om vi skal bede dem om at sørge for, at hun ikke bliver mobbet. Jeg tror, det er vigtigst, at vi giver hende en undersøgelse. Jeg tænker, at eleverne de mobber hende ikke, fordi at hun har dårlig mave og kaster op. Okay, hun har fået bedre ansvarlighed, men følelsesmæssig kontrol er svækket. Det var ikke så godt. Okay, men nu hvor vores datter er syg, skal vi så ikke lige tage og tage en lidt... en lidt let vej, og så bare lige sige selv. Så får vi lige lidt penge for alt vores tøj. Og prøv at se, hvor mange reservedele han har. Han er altså snart god til at reparere ting. Okay, men det betyder jo faktisk, at vi ikke har behov for det her værelse mere. Altså, hun skal i hvert fald ikke bruge den her seng. Og hun har heller ikke brug for legetøjskassen. Det tror jeg ikke engang, hun kan bruge mere. Åh, det kan hun vist godt. Jamen altså. Men det er lidt lille til en pige på hendes størrelse, så jeg tænker helt sikkert, at hun skal overtage Makinuis værelse her. Og så har hun også sit eget toilet, som hendes mor selvfølgelig bruger. Det er måske også lidt underligt, at det er hende, der har vaskemaskinen og sådan, men altså... Når man bor sådan ude på en øde ø, så har man ikke så mange muligheder. Jeg er lidt ked af, at jeg skulle lave det her værelse om, men jeg tænker godt, at vi kan gøre det en lille smule mere børnevenligt, men det tænker jeg faktisk er noget, vi gør i næste episode. I sidste episode, der snakkede jeg lidt omkring, om vi ville have en serie med Udforsk Universitetet, og størstedelen af jer skrev, at jeg kunne lade den her familie fortsætte, så Luana hun kunne komme på universitetet. Men altså, ville det ikke være lidt ærgerligt, fordi altså, hun kan jo først komme dertil, når hun er voksen, eller i hvert fald ung voksen. Og det er dog mega lang tid til, og så tænker jeg, at det kunne være federe at få en universitetsserie så hurtigt som muligt. Og så også bare for at prøve noget nyt, altså starte fra ny med en ny simmer. Og sådan så nye, der er kommet til kanalen, ligesom kan følge med fra starten i en serie. Det tænker jeg måske lidt bedre. Altså dermed ikke sagt, at Luana ikke kan komme på universitetet på et tidspunkt, men altså vi må se, hvad fremtiden bringer. Jeg har lavet en familie, som jeg har overvejet at bruge til Udforsk Universitetet, og det handler om... to rødhårede tvillinger. Så meget kan jeg se, og mere vil jeg ikke afsløre. Men altså, synes I ikke, det lyder som en god idé? Det er selvfølgelig en rigtig god idé at lade Luana komme på universitetet, men altså, i forhold til, at der skal ske noget nyt og spændende, så synes jeg måske bare, det er lidt for meget af det samme. Så kan vi måske fokusere på nogle andre ting i den her serie. Der er faktisk kommet post, Grayson. Kan du ikke lige kigge? Gav vide, hvad det er? Han har taget alt post fra postkassen. Næh, det er simpelthen en fuldt funktionel legetøjshelikopter. Var det det, han har fået i gave, eller er det noget, han har fået nogle andre, eller er det noget, nogle af de andre har fået? Han har også fået en tidskapsel. Den skal han lige prøve at åbne. Jeg tror ikke engang, det var ham, der fik gaver. En chef Gino. Han har fået en kok. Okay, han har simpelthen fået masser af legetøj. Nå, det er ikke nogen gode gaver, man får af spøgelserne, var. Jeg synes også lige, hans guitar her skal ind i stuen og stå. Fordi, altså, så kan det være, at han bliver mere motiveret til at lige pludselig stille sig hen og spille guitar. Det kunne da være hyggeligt. Vi kan faktisk lige tage og stille den på værelset her, og så fjerner vi lige tumlingen i sengen. Så stiller vi den der. Okay, og så er Luana kommet hjem fra skole, og der er ingen grund til at hænge hendes karakterark op på køleskabet. Hendes indsats er blot tilfredsstillende. Ja, men altså, det var hendes første dag i skole, ikke? I deres fritid arbejdede børnene sammen for at få et forspring med lektierne. Sådan, Luana. Så kan vi jo godt lige sætte hende til at lave lektier. Så skal hun altså ikke lige lege på piratskibet. Men jeg synes, hun er blevet så fin. Hun er virkelig bare en nuttet, sød lille pige. Men det tror jeg simpelthen var alt, hvad vi nåede i dagens video. Og hvis du kunne lide den, så må du super gerne smide den et like. Og hvis du er ny på kanalen og endnu ikke subscriber til den, så håber jeg, du har lyst til at gøre det. Og så ses vi ellers bare i min næste video. Hej hej!